This is game number 30. On the tee from Denmark, Nikolaj Højgaard. Og med introduktionen her af selveste Nikolaj Højgaard, jamen så er det bare at byde velkommen til en af årets største sportsbegivenheder på dansk grund. Den finder sted i Nordsjælland i de her dage. Det er på Furesø Golfklub, at vi skal have nogle af verdens bedste golfspillere til at kæmpe om titlen i den her Danish Golf Championship. Og nu skal vi altså have Nikolaj sendt afsted her på første. Ud i hjørnet på det her korte par 4-hul. Og det her, det må være helt specielt. Prøvede det naturligvis også i går, da han startede ud på 10. Æresmedlem i klubben. Blev han her lidt tidligere på sæsonen. Selvfølgelig fordi han er kommet på DP World Tour efter, som der lige stod 3 sejre sidste sæson på Hotel Planet Touren. Her sætter han i gang i sin anden runde. Lige venstre om green her, højst sandsynligt. Eller hvad med bare på green? Eller bare på green. Og det er sådan et slag her, hvor det er... Hvis han er imellem jern, jamen, så kan han vælge at tage den lange og måske fade den lidt mere op i den modvind for højre, der kommer til at være på det her slag. Og hvis han står med den korte, kan han måske slå den lidt mere medvinden. Og så tilbage. Kom så, hvad med en toer? Hvad med en toer? Ja tak, Nikolaj Højgaard! I får lige lyden med udefra. Tilbage til par for Nikolaj med en eagle på 12. Og lad os så se. Nikolaj Højgaard, anden slaget ind til 14. Høj! Hvor er det vildt, det her! Det er da helt absurd, det han leverer, Nikolaj Højgaard. 2 eagles på par 4 huller. Ja, lige over til Rasmus. Ej. Jamen, det er fuldstændig sindssygt. Folk herude kan ikke tro deres egne øjne. Altså, mange af dem har også lige set, at han har lavet hole-out for lidt siden. Lidt venstre, men nok god. Jamen, man skal... Lad os bare sige god. Jamen, og du skal lige skære lidt af roffen af, ikke? Okay. Er den længere end Møllens? Den er 350 meter. Og helt op. Og så ned. Kom så tilbage. Kom. Ja, Cirka 1,5 meter. For med sikkerhed at spille sig videre til finalerunderne på sin egen hjemmebane, Rasmus Nergård. Rasmus Nergård for at klare kottet. Den er der. Kom nu, Nergård. Knyttet næve igen for Nergård. Den har vi set 3 gange på de sidste 4 huller, føler jeg. For Rasmus holder lige præcis en lidt spektakulær par her på sidste for skulderklap fra Aussie Bry. Giver selv klap ud til tilskuerne her, og der er altså 2 dages golf mere i Rasmus Nergård her ved Danish Golf Championship på hans hjemmebane. Hvor er det fede billeder, ikke? Vi lige have ham her i. Kom så, Niklas. Ja. Slutter den her lørdag i 8 under par. Sammenlagt, og det er, som vi kan se nede til højre, det er en 4. plads, Niklas Nørgaard har spillet sig op på. Læ. Det kan vi bare i Danmark, hvad har jeg det? Ja, det er herligt. Det er virkelig skønt at se det her, den måde det også bliver anerkendt på. Der røg lige en kasket der. Og så lige på med den der. Ja, tak. Fik I alt det der, da de kommer op til greenen, altså Niklas' gruppe, alt den fis og ballade og fejring? Han slår efter den. Ja, men hvad med tilbagesvinget? Alt omkring green, hvor han har et chip, det er et godt resultat. Ja, men læg mærke til de der grene.
Det, og simpelthen, der kommer ikke noget græs mellem bold og køl. Nej. Det er så vildt. Hvor er han dygtig og sindssygt heldig. Det er en pitching wedge for 160, og han kan lide den. Og stop. Sådan der, Rasmus Højgaard. Det kan være det nu, at angrebet på den her titel for alvor bliver sat ind den her søndag. Prøv lige at se den her kulisse. Eagle pot for Rasmus Højgaard. Sådan. Rasmus Højgaard med en eagle på tredje. Og lige i det her sekund i hvert fald 3 slag foran. Er det også bare en driver wedge normalt for dig fra 507 meter på L3, Heyerdahl? Ja, så 9 i tredje slag. Ja. Er det også en bane, som imponerer mere end forventet, det her, som du ser det, Helgild? Ja, jeg havde forventet, at det ville være en god turnering, og der ville være plads til tilskuerne, og det ville være super fint, og det ville være en sjov bane at se. Men jeg havde ikke forventet, at den ville spille så svært, som den har gjort. Og så fedt. Altså, det har altså været verdensklasse, det her, og det havde jeg godt nok ikke forventet. Jeg havde ikke forventet, at det ville være så godt, som det har været. Rasmus Nergård får lige en rigtig varm velkomst her på 18. på sin egen hjemmebane. Han havde håbet på mere, og Rasmus ligger lige nu på en 24. plads. Men den her velkomst, og i det hele taget den oplevelse, han har haft hele ugen igennem, det kommer til at sidde med ham i lang tid. Det kan jeg love for. Nergård, det vil være fint at få en god afslutning for Rasmus Nergård. Ja, tak, Nergård. Verdensmanden fra Furesø. Rasmus, han bliver nødt til at gå efter pinden nu. Ja. Han kan lide den. Hvor er det et godt slag. Lækkerier fra Rasmus Højgaard, som i det mindste får lagt pres på Marco Pench. Det her, det er altså for at have muligheden for et omspil. Han gjorde det jo for 2 år siden. Tvang Maiden Himmerland ud i omspil med en stærk afslutning. Kom så i med den. Ja, sådan gør det. Rasmus Højgaard leverer lige præcis det, som han kunne og skulle i den her situation. Og alt presset nu over på Marco Pench. Det er sindssygt. Eneste eagle i dag på L18. Kun få mennesker kan nå den her 2. Danish Golf Championship er på spil. Og han gør det. Slukker drømmene hos de mange fremmødte tilskuere. Det er også begrænset jubel, der kommer ned mod engelske Marco Pench. Men Rasmus naturligvis stor nok i nederlagets stund til at komme hen og give en krammer til Team Pench, der med den her birdie sikrer sig anden titel her i 2025. Kæmpe respekt for Marco Pench. Kæmpe respekt til Flemming Astrup, hele holdet. Alle de frivillige, der har gjort det her til lige præcis Danish Golf Championship. Et mesterskab. Den 5. major, som vi elsker at kalde den her turnering. Og jeg er ked af selv at sige det, men jeg må altså også give kæmpe respekt til min egen klub, Furesø Golfklub. Jeg sidder virkelig med gåsehud. Jeg synes, den har klaret den her udfordring bedre, end langt de fleste havde forventet. Og så må du rette mig, hvis jeg tager fejl. Du tager overhovedet ikke fejl, Heyerdahl. Det her, det har været fuldstændig magisk, som den her bane har været sat op, og som tilskuerne, altså hvor har vi haft mange ude, og hvor har de gjort det godt. Ligesom de gør hvert eneste år, og lige præcis sådan, som Furesø Golfklub den har stået, og som Furesø Golfklub er sat op, jamen altså,
det får bare stemningen til at virke endnu bedre. Det er jo en parkbane, og den her parkbane har Greenkeeper og DP World Tour bare fået til at stå fuldstændig fantastisk. Congratulations. Well done. Well great. Georg Jensen, trofæet